Hej, mit navn er Nikolaj, og i dag vil jeg vise dig, hvordan du kommer rigtig godt i gang med din Cleanmaster Pro. Du starter med at fylde maskinen op med op til 1 liter vand. Din damprenser har hele 9 forskellige stykker tilbehør, så du er dækket rigtig godt ind. Vælg et mundstykke og sørg for at trykke det godt fast. Tænd maskinen. Du kan justere styrken på 6 forskellige niveauer. Der er en forlængerstang med i pakken, som du kan skrue på, hvis du vil nå lidt længere op til loftet, eller hvis du vil komme ind svært tilgængelige steder. Du kan bruge mikrofiberkloden til at opfriske sofaen, fjerne overfladepletter, gøre vægge rent, eller til at dampe store overflader som f.eks. køkkenbordet rent. Den store og den lille nylonbørste er virkelig god til både badeværelset og køkken og i det hele taget store hårde overflader. Du kan for eksempel bruge den store til fliser, vask og badekar, og den lille til at skrubbe fugerne og omkring armaturet helt i bund. Messingbørsten tager det friskbrændte snavs i for eksempel ovn og grill. Du kan også bruge den på ovnglasset uden at ridse, da messing er blødere end hærdet glas. Vi anbefaler altid, at du lige tester på et lille område først. Den spidse dyse, den er din ven, når du skal ind i skarpe hjørner, bag toilettet eller under kanten, hvor intet andet kan nå. Med vindueskraberen bliver spejle og glas skinnende rene, dampen løsner snavset, og gummilisten skraber det væk. Tør efter med mikrofiberkloden, så får du det flotteste og 100% stribfri resultat. Rigtig god fornøjelse, og endelig ræk ud til os, hvis du har nogen som helst spørgsmål på info@cleanhouse.dk. Hej.